Jamen, vi er i den her håndboldhal. Vi har lige overværet en fantastisk kamp med AG København. Grunden til, at jeg valgte den her placering i dag, det er fordi, at når man er til sådan en håndboldskamp, den måde spillerne kommer ind og skal i gang med kampen, den måde de indtager scenen, indtager banen, er jo helt fantastisk. Det andet er under kampen, og også efter kampen, den der energi, jeg ved ikke, om I kan fornemme det, men der er en masse energi her i hallen. Det, der er vigtigt for mig at lære kunder, der arbejder med Bartell plus Co, det er, der er 4 ting, som Obama siger, der er rigtig vigtigt for at brænde igennem. Det første, det er, inspirerer du andre i din kommunikation. Involverer du andre, så folk de tænker, gud ja, det er da interessant. Det tredje, det er, giver du energi og giver du power. Og det er det, man oplever her. Det er derfor, jeg har valgt den her lokation til ligesom at illustrere, hvad det der skal til, for at du virker, så du brænder igennem. Så jeg tænker lidt på, hvordan er du, når du er ude hos dine kunder? Brænder du igennem? Hvordan er du som leder? Brænder du igennem? Og brænder du også igennem fra kollega til kollega eller til en kunde, som du godt kunne tænke dig at få under et kundemøde? Så det vi godt kunne tænke os at arbejde med, og det vi arbejder med os på Bartell & Co, det er at lære dig, lige præcis dig, til at blive bedre til at brænde igennem og komme op på et højere niveau. Så du simpelthen får bedre medarbejdere, fordi du brænder igennem med dit budskab. Du får nogle bedre kunder, du får nogle bedre ordrer. Og det sidste, og ikke mindst, det er, hvordan er du, når du er sammen med andre mennesker. Brænder du igennem, så du giver en afmærkning på, hvem det er, du er. Så folk de er fyldt op med energi og power, når du efterlader dem, og de tænker på dig efterfølgende. Og det er det, vi godt vil illustrere med denne her måde at være herude på. Fordi energien og poweren er der også efter en kamp.